Velkommen til Haveselskabets Have her i april måned, hvor jeg gerne vil vise et par af mine favoritplanter. Bag mig har vi en japansk magnolie, Magnolia cobus, som står lige klar til at springe ud. Den blomstrer måske ikke så længe, men grenstrukturen er simpelthen så flot, så man har et træ, der er noget værd at se på hele året rundt. Og så er det heller ikke større, end at det kan stå i en hvilken som helst have. En anden af mine absolut favoritter herinde, det er en staude. Det er vores ene kæmpe stenbræk, som hedder Bergenia cordifolia, og så hedder den herbstblyte. Den har den fordel, at den blomstrer meget tidligt allerede nu, og med en meget, meget kraftig farve, og det kan jeg rigtig godt lide. Den har også det, at bladene i forhold til nogle af de andre, vi har, er meget mindre, så man får ikke de store brune blade senere på året. Og det måske vigtigste for mig, det er, at den blomstrer også i sensommeren, så vi har glæde af den to gange. Den tredje plante, jeg gerne vil fremhæve, som jeg synes er utrolig smuk i april, det er vores hasselbror, Corylopsis pauciflora, som har de her meget dejlige, lyse, dråbeformede blomster. Den har også en rigtig flot grenstruktur, så man har glæde af den hele året rundt, også om vinteren. Den bliver maks 1,5 meter bred, og så bliver den 1-2 meter høj, så der er også plads til denne her i de fleste haver.